Goddag. Asger og jeg, vi har valgt Comfortably Numb fra Pink Floyds The Wall, hvor vi vil lave musikanalyse og analysere den litterært. Pink Floyd. Gruppen består af bassist og vokal Roger Waters, trommeslager Nick Mason, Richard Wright på keyboard og David Gilmour på guitar og vokal. Pink Floyd fik sit gennembrud med psykedelisk rock i midten af 60'erne og har siden vundet kæmpe succes verden over med over 250 millioner solgte albumeksemplarer. The Wall er det 11. studiealbum af Pink Floyd og er udgivet i 1979. Albummet er en rockopera skrevet hovedsageligt af Roger Waters og omhandler rocksangeren Pink, der gennem en hård opvækst begynder at opbygge en mur i sit sind og lukker al menneskelig kontakt ud. The Wall blev i 1982 omsat til en film og vandt også stor succes. Så vil vi gerne gå videre til tekstanalysen. I filmen The Wall, så ser man Pink i en eller anden form for trance, fordi han har taget en overdosis af stoffer. Og så kommer der en læge, som prøver at komme i kontakt med ham og hjælpe ham. Sangen Comfortably Numb skal så forestille sig at være sådan en samtale mellem lægen og Pink. Og den her sangs tekststruktur lyder på A, B, A, B, hvor alle A-stykkerne skal forestille sig at være lægen, der snakker, mens B-stykkerne skal forestille sig at være Pink, der snakker. Og på samme tid med, at man kan se det, som om det er lægen, der snakker til Pink for at komme i kontakt med ham, for at hjælpe Pink, så kan man også se det første vers som en personificering af det stof, han er på. For eksempel så betyder not i linjen just not if you can hear me også den her sløvende tilstand, man falder i, når man er skæv. Og det giver mening i forhold til, at Pink bliver skæv på grund af stoffet. De sidste 8 linjer i første vers, det kan også på denne her måde forstås og give grund til, hvorfor han tager de her stoffer, og hvad de gør ved ham. Der står, at det kan hjælpe ham med hans smerte, hvis stoffet bare kan få nogle informationer fra ham, og det er selvfølgelig i overført betydning. Så man kan sige, at Pink har altså et ønske om at blive høj på stoffer, så han på den måde måske kan få fred og magt sine problemer. I første omkvæd så beskriver Pink, hvordan stoffet påvirker ham. Og i første linje bliver det beskrevet, hvordan stoffet ikke er noget skidt faktisk, men giver ham den fred, som vi snakker om. Og linjen A distant ship smoke on the horizon er en metafor for, hvordan drugget gør, at han ikke enter doktoren, men at doktoren er som et sådan skib langt væk, og så er the smoke on the horizon, det er det, der gør, at hans syn bliver sløret. Derudover så sammenligner han, hvordan det var at være på stoffer, med en gang, hvor han havde en sygdom som barn. When I was a child, I had a fever. My hands felt just like 2 balloons. Now I've got that feeling again. Og det kan man, hvis man så kigger på filmen, imens han synger de her linjer, så bærer han rundt på en rotte i hænderne. Og så kan man tolke det, at han har fået den sygdom for den her rotte. Og de opsvulmede hænder, han føler, igen giver så mening i forhold til, at en af sideeffekterne ved at være på stoffer, det kan være at have sådan en følelse af, at man har ophævet hænder. I andet vers beskriver teksten, hvordan lægen giver Pink en injektion, for at han kan fortsætte koncerten, hvilket man også kan se i filmen. Andet vers kan dog også tolkes på den måde, at lægen er et symbol på hans omverden, der hjælper ham med at komme på rette fod igen. Men som man kan høre, så skriger han af den injektion, fordi det at komme på rette spor i sit liv, efter at være på stoffer, ikke kommer uden omkostninger eller smerte. Og som de sidste linjer siger, come on, it's time to go, så vil de gerne have, at Pink kommer videre i sit liv og går væk fra stofferne. I slutningen af andet omkvæd blev det beskrevet, hvordan Pink som dreng havde en drøm, der blev knust, da han blev voksen, og han kan altså ikke finde ud af at finde tilbage til drømmen. Hele sangen viser, hvordan han har bygget sig en indre mur i sit sind, altså som The Wall. Han har afskrevet sig fra sit normale sociale liv og fra sine omgivelser, ved at befinde sig i sin egen verden af stoffer. Nu vil vi så gerne gå over i musikanalysen af Comfortably Numb, og for ligesom at give et overblik over den her sang, så vil vi gerne fremlægge formen af den her sang. Den har det såkaldte udvidet popform, og grunden til den er udvidet, det er fordi der er C-stykker med. Så hvis vi tager fra den ene ende af, så har vi en intro på 2 takter. Vi har et A-stykke, vi har et B-stykke, et C-stykke, et A-stykke, et C-stykke, et A-stykke, et B-stykke, et C-stykke og et B-stykke.
Det der måske er værd at lægge mærke til, det er, at de to soloer går over henholdsvis akkorderne fra A-stykket og B-stykket. Først vil vi kigge på verset og undersøge det harmonisk og melodisk. Harmonisk vil vi vælge at kalde det her stykke af sangen modalharmonisk, og det er fordi, der er mangel på funktionsharmoniske klichéer. Vi kan så ikke finde nogle kadencer eller nogle klichéer, som vil trække det længere i retningen af funktionsharmonisk. Melodikken er cyklisk, og det er den fordi, at der er mange tonegentagelser, og fordi at man heroppe kan se, at melodien ikke rigtig bevæger sig i retningen af en bestemt tone. Derimod så springer den statisk op og ned, og søger ikke rigtig i retning af noget, som den har gjort, hvis den er mere lineær. Og her kan vi se et eksempel på tonegentagelser, hvor den altså holder sig på F flere toner i streg. Hvis vi så bevæger os videre til omkvædet, så kan man se, at omkvædet går i D-dur, mens verset gik i B-mol, så den skifter altså fra mol til dur i overgangen mellem verser og omkvæd. Og verset var sådan mere modalharmonisk, så kan man sige, at omkvædet det rykker sig lidt nærmere noget funktionsharmonik. Fordi i omkvædet så skabes der på en eller anden måde to planer, hvis man kigger på harmonikken. Først så går den mellem D, A, D, A, og så rykker den til C, G, C, G, og så går man tilbage til D, A, D, A, og så går den tilbage til C, G, C, G. Og D og A til hinanden, D, A, D, det er det, man kalder for en helslutning. Og det er der kommer en harmonisk, funktionsharmonisk kliché. Det er derfor, vi gerne vil argumentere for, at omkvædet rykker sig lidt nærmere noget funktionsharmonik. Og hvis vi så går ned i det andet plan, så G det er subdominanten i D-dur, og C det er så bidominanten til G-dur. Så der opstår også sådan en eller anden form for spænding mellem C og G. Og de her to planer, som kommer i omkvædet, det passer rigtig godt til sangens tekst, fordi man kan ligesom se de to planer i harmonikken på samme måde, som man kan se to planer i både en indre og en ydre verden i teksten. Så er der ligesom i verset cyklisk melodi. Der er for eksempel helt i starten, der er en tonegentagelse på D, hvor der bliver sunget There is no pain, you're receding, hvor man kan se, at kommer gentagende D'er. Og det skaber ligesom igen en statisk følelse, og det passer endnu en gang godt ind i det univers, som bliver skabt i teksten, fordi man ligesom har den her omtoget og lidt sådan fjern følelse, når man er på stoffer. Hvis vi går videre til broen, så vil jeg opdage, at det her sangens hook kommer. I have become comfortably numb. Og her er der tale om en kliché. Det der sker, det er, at der kommer en kvartfaldsnedgang fra A til C, videre til G og endelig lander på D. Selvom det ikke er en klassisk kliché, så har vi i det moderne samfund vendet os så meget til de her funktioner her, at øret har vendet sig til det, og det derfor har fået status som en harmonisk kliché alligevel. Her er der også tale om lineær melodik, hvor at hele stykket her bevæger sig hen mod A'et her, og altså falder til ro på D. Sidst i vores musikanalyse vil vi gå ind på groove og sound. På vokalen er der samtidig en rigtig kraftig delay, som faktisk bliver brugt aktivt i lyrikken. Samtidig bliver okay gentaget sammen med hello. Sammen med effekter på gitaren, hvor der også er delay-effekt. Det er specielt små slides, der gentages i delay-effekt. Derudover er soloen, udover delay-effekt, også distorted, hvilket bidrager til det her meget sløve univers. I tid- og rummodellen, der ligger Comfortably Numb sig klart over på højre side her ved rum, som drejer sig om nuet og tilstanden, og også bidrager til det her drømmende univers, hvilket synes at være essensen af hele sangens stemning.
Derudover er det også typisk for sange, der bevæger sig længst over i højre side af den her tid-rum-model her, at være præget af cyklisk melodik og modalharmonik, som vi også har snakket om tidligere. Derudover er der nogle interessante små ting, der præger lydbilledet, som chimes, hver gang lægen indsprøjter injektioner i Pink. Og lige efter injektionen kommer der et højt som også er en interessant gimmick, i det den er malplaceret. For ligesom at sætte albummet lidt i et bredere perspektiv, så kan man sige, at man både kan have en psykologisk tilgang til albummet The Wall, samtidig med at man også kan argumentere for, at der fremstår samfundskritiske elementer. Vores sang Comfortably Numb omhandler hovedsageligt psykologiske aspekter omkring Pinks liv. I det man kan se hele sangen som en slags indre monolog, der behandler Pinks frustrationer og hans indlukkethed i forbindelse med at være en rockstjerne. Vi så i teksten, hvordan han søgte tilflugt i stofferne, og vi så, hvordan han blev mere og mere isoleret og gik længere og længere ind i sig selv. Og vi så også i teksten, hvor psykisk hårdt det har været for ham, ikke kunne udleve hans barndomsdrømme. Og vi ser tilbage på hans barndom, hvor den her mur bliver bygget op i hans sind. Det giver dog også mening at se noget af sangen som samfundskritik, da Pink også bebrejder hans omgivelser. Det så vi i teksten, da doktoren uden særlig meget tanke for personen pressede Pink til at fortsætte koncerten, som i The Show Must Go On. Hvis man så ser på hele albummet, så kan man argumentere for, at sangene mest omhandler det psykologiske aspekt, modsat The Wall, altså filmen, som kan siges at have lidt flere samfundskritiske elementer med temaer som krigsomkostninger, skolesystemet og totalitær magtmisbrug. Film er dog en blanding af psykologiske og samfundskritiske emner, fordi at Pink han kobler det ligesom til sit eget liv til problemer på samfundsplan.